Så for at forklare vores forskel på DiviRig InControl mod vores DiviRig 233, så har jeg igen her John fra Salg Danmark med inden, for at vi lige kan snakke lidt om, hvad forskellen er. Så selvfølgelig så er der jo en stor forskel i og med, at designet jo har ændret sig, men derudover også, at vi har et display oppe i toppen af feltet heroppe, hvor vi indikerer med et segmentdisplay. Derudover så er der 3 indikatorer her nedenunder, hvor en af dem er i princippet den samme indikator, som sidder på vores 233, for at indikere, at termostaten har strøm på sig, og at den eventuelt varmer, hvis det skulle være sagen. John, hvad er der ellers af forskel? Altså, som jeg vil sige, det mest åbenlyse, det er jo så bare design i sig selv jo, hvilket giver en langt større knap til at dreje på, som folk har ønsket i gennem mange år. Muligheden er jo også for at kunne slukke den her totalt på en off-funktion. Der er også mulighed for at få en skedulering. Det har der aldrig været mulighed, fordi det her det er en ren manual, hvor vi kører rundt her. Og som du siger, her er rene temperatur i stedet for en eller anden skala-funktion, som der var tidligere. Hvis vi så skal kigge mere på det i dybden, ja, så kan man så sige, at relæstørrelsen har også forandret sig. Hvor vi førhen havde 13 ampere på den gamle, så har vi 16 ampere nu, hvilket giver betragteligt mere power og dermed en større rumflade eller gulvflade på dæk eller for andre enheder elektriske paneler. Ja. Dem.